Hej alle sammen, velkommen tilbage til en ny review video. I den her omgang der skal vi kigge på den her Toyota Supra, og det er jo den moderne udgave af Supraen, den der hedder Toyota GR Supra, Toyota Gazoo Racing Supra, fordi den er udviklet af Toyota Gazoo Racing, der hører hjemme overalt i hele verden, men den primære hovedafdeling af Toyota Gazoo Racing, den ligger faktisk i Tyskland. Derfor så har vi en lille fun fact omkring den her bil, fordi at min veninde, hun går over meget op i biler. Hun skrev faktisk til mig, at hun har set en video. Der var det, kunne de finde to Toyota-dele på den her, og så resten på BMW. Så det er lidt spøjst, men sådan er det. Og det undrer mig egentlig ikke, når det er Toyota Gazoo, eller Gazoo Racing, der har lavet den. Fordi deres hovedafdeling, den jo ligger i Tyskland. Det der gammel lad hed Toyota Motorsport, og det har lige ændret navn. Men det er der, hvor Toyota de bygger deres high-performance biler. Nogle af jer er måske så heldige, I har den her Toyota GR Yaris, som også er bygget hernede og sådan noget. Og det betyder bare, at det er normale biler, der er lige pludselig er blevet high performance, uden at være racerbiler. Men den her Supra, den har fået en masse opmærksomhed, fordi det er genførelsen af den her Supra, der var tilbage i 90'erne. Og på grund af, den fik så meget opmærksomhed med den her genfødsel, så har de også lavet den i Gran Turismo. Så jeg tænker, mens jeg lige bygger den her, skulle vi så ikke lige se mig tage en omgang i den i Gran Turismo. Med en bemaling, der i øvrigt er lavet af den selv samme person, der skrev til mig omkring det her med BMW'erne. Det tænker jeg faktisk. Så jeg kører lige en omgang. Det bliver nok på Fuji, det er Toyotas hjemmebane. Og så er den her bygget, når den omgang er færdig. Lego Toyota Supra, det sæt der hedder 76.901, og jo, den er ganske fin. Der er en del klistermærker, specielt heroppe ved lygterne, men jeg synes, taget betragtning af de tanker, man fik, dengang man skulle til at sætte dem på, så synes jeg faktisk, at ikke det var så slemt. Og bagenden, altså, ja. Det er jo en Supra, men her der synes jeg jo faktisk, at Lego de har brugt mange ting, som man ligesom har prøvet dem på før. Jeg kan ikke lige sætte navn på, hvad for nogle biler det er, men jeg synes i hvert fald, det er nogle løsninger, man har set før. Men det har jo også sin charme. Der var dog nogle ting, hvad var det, jeg tænkte på? Jo, der var en del her omkring bagpartiet her. Hvor jeg synes, det var godt nok noget besværligt at lave det. Og det virker, som om det kunne være godt nemmere. Et der har ikke sagt, det kunne. Det er mere min tanke omkring det hele. Og noget af det, jeg selvfølgelig lige skal fremhæve. Ej, det er nok så småt, som man ikke vil finde det. Men her, lige der sidder Toyota Gazoo Racing logoet. De er logoet. Og det logo, det har vi også på minifiguren. Jeg er dog ikke helt enig i, at minifiguren ikke har fået en ordentlig køredrag på. Det ligner sådan noget, der skal forestille læder, og det bryder jeg mig ikke om. Men jo, altså det her sorte og røde, det er jo det tema, som Toyota de kører i år. Ja, sidste år kørte de det jo også, der er det her. Men i år, der kører de mere sort, og så med lidt rød rundt omkring. Så han passer sådan set ind i 2021 Toyota. Stemningen. Så det er jo sådan set egentlig, på den måde er det jo egentlig godt nok, selvom jeg jo er uenig i, at de skal have sort køredragter og sådan nogle ting, men sådan er det jo. Der har alle jo sine holdninger, og der er jeg klar fortaler for, at der skal være noget farve. Med hensyn til farven, det har jeg også nævnt i unboxingen. Jeg er lidt ked af, at den selvfølgelig skulle være gul, den her. Men ja,
nu har man taget den beslutning, og så er det jo så sådan, sådan det er. Det skal ikke skille os ad. Og fordi det er en Toyota, den her, så regner jeg ikke med, at den skal ud og stå sammen med de andre Lego Speed Champions. Så regner med, at den skal have en plads herinde på mit værelse et eller andet sted, hvor katten så ikke kan komme nærheden af den. Fordi at Toyota, det er noget, der ligger mit hjerte meget nært, og derfor så er jeg også glad for, at Lego har fået lavet en aftale med Toyota, selvom jeg kunne godt have ønsket mig, at det var en anden bil. Men sådan er det jo. Supraen er en legendarisk, en klassisk bil. Så derfor, så når de kunne lave en aftale med Lego, og eventuelt kun kunne lave en bil, jamen så er det selvfølgelig det her, eller så Supraen, der skulle laves, selvom jeg ville meget hellere have enten Yaris World Rally Championship bilen, WRC-bilen, eller Toyota TS0 5-0, den tidligere Le Mans vinder, den sådan, der har vundet Le Mans på det her tidspunkt de sidste 3 år, eller eventuelt den nye, der hedder den GR10, noget af den stil i hvert fald, Hypercar'en, som kører lige nu, den er også rigtig fin, så det vil jeg hellere have, eller en Super GT. Supraen, det er jo den, de bruger nede i den japanske Super GT-serie, en serie, jeg følger rigtig meget, ikke at forveksle. Nu ved jeg, at dem, der ser den her video, det er ikke sikkert, de kender til Kims Motorsport, Jørgen. Men der er jo også den her falske serie, der hedder Super GT Danmark. Det har ingen noget som helst med Super GT at gøre. Det skrev jeg et opslag om derinde på et tidspunkt, og der er jeg nødt til at sige hashtag reklame for mig selv. Men den japanske Super GT-serie, den rigtige Super GT-serie, den serie, der har eksisteret siden i 90'erne, hvor den så godt nok hed All American GT Champion, eller All Japanese GT Championship, og som så skiftede navnet til Super GT i midten af 00'erne eller sådan noget. Der bruger de også den her både som GT500 i den store klasse. Det er noget, der svarer til de gamle DTM-racer, hvis der er nogen, der kender dem. Men også mere og mere som GT3 biler. Så ja, det var lidt spændende om Toyota. Og med de ord, så er den her video ved at være slut. Jeg tænker næste gang, og det vil jeg så ikke love, at det er på fredag. Det kunne det godt være. Jeg vil ikke love det. Men der tænker jeg, at vi skal have fat i den første af de lidt større sæt. Nemlig den her Ford, hvor vi har en Ford Bronco, og vi har en Ford GT Heritage. Der kommer vi i hvert fald til at lave en sammenligning af de forskellige Ford GT-biler, som Lego har lavet, fordi de har lavet både den nye Ford GT racerbil, som faktisk var på. Jeg der var til Lego World i 2017, der stod den jo faktisk derinde. Den rigtige udgave. Og så har de lavet den gamle GT40. Så det her, det bliver tredje skud på Ford GT-stammen. Og derfor så giver det god mening lige at sammenligne dem. Så det er, hvad der kommer til at ske i næste afsnit. Om det så er på fredag, eller om det er en anden fredag, det ved jeg ikke. Men ja. Husk, I kan følge min Instagram, så lægger jeg et billede op, når den er klar, så kan I nok godt regne ud, hvornår den begynder at kaskere og være kommet. Så ja, tak fordi I så med. Jeg håber, det er med. Næste gang, der kommer i det på kanalen, og indtil da, som I helst med tid, kan det fantastisk. Hej hej.